Det sidste farvel er et stærkt og rørende drama om sønnen Danny, der vender hjem for at dele de sidste øjeblikke med sin mor. Se blandt andre Whoopi Goldberg og Glenn Close i filmen lige om lidt. Walt Disney Pictures præsenterer dinosaurerne. For 65 millioner år siden herskede disse kæmper på jorden. Hos McDonald's hersker den vældige Big Extra med sprød salat, løg, friske tomater og en stor bøf. Prøv en Big Extra for kun 24,75 hos McDonald's, men skynd dig inden den uddør. Så nu mangler vi kun din søster. Det må da være muligt at finde noget. Okay, vi skal bare tænke lige så fornuftigt, som hun selv ville gøre. Det skal være noget, som hun kan bruge hver dag, og som måske kan spare hende for nogle penge. Jeg har det. Det vil virkelig være altid os til Karen. Hun siger jo, hun bruger nettet, og hvis bare hun surfer mere end en times tid om ugen, så skal hun da have nettid. Så får hun et fast antal surftimer hver måned, og de timer, hun ikke bruger, bliver automatisk overført til næste måned. Hun får også sin egen statusside på nettet, så hun kan se, hvor meget hun har brugt. Så er der også styr på forbruget, og så vælter det ikke engang vores gavebudget. Der var engang et rockband, der hed Land After Dark. Men så en dag blev der ballade. Og de fik at vide, at de aldrig mere måtte bruge deres navn. Nu hedder de ikke længere Land After Dark. Men musikken, den kan du stadig høre. D.A.D. The Early Years. Remastered Double CD. Alle de gamle numre. I've come to Denmark to learn the secrets of Danish smørbrød. And who could help me better than my gorgeous looking friend, Ida? What's the essential thing? Vi har et produkt helt splinter nyt, der hedder pålægger. Dr. Pålægger? Ja, nej, ikke Dr. Pålægger, det hedder pålægger. Pålægger? Ja. Pålægger. I dag skal vi lave rullepølse. Rullepølse? Rullepølse. You little monkey. Ja, ja. Prøv at se, hvor lækkert det er skåret. Tykt og saftigt og dejligt. What's this called in Danish? Løg. Det giver sådan... Oh, yes. Ja, very good for you. And then what is this in Danish? Kase. A little bit of kase. Det smager bare så godt. She speaks jolly good Danish, I have to say. Oh, I do my best. Thank you. Brilliant. Pålægger fra Tulip. Tykker og skiver. Mere smag. Og vi passerer revy her, kom. Det lugter, som om du rigtig har hygget dig, hva'? Nej, nej, op bag kanteren her. Kongeriget. Succesen fra TV. Nu ude på video og DVD. Dikael, når du skal ud på video og DVD, så skal du passe på, at du ikke får kul på din tisselife. Men jeg kom i lære i 59. Bare det at få lov at pusse en racerbil. Jamen, det var jo, det var lykken jo. Der er motorer, der går mindre godt end andre, og det har jeg øre for. Det nytter ikke noget en 4-cylinder motor, hvor den ene plejestang er for tung i forhold til de tre andre. Det balancerer man så ud. Det er det, der gør det. Godt trylle. Kan også trylle meget. Årets julealbum fra Ally McBeal. Santa baby, just slip a sable under the tree. Santa baby, so... 14 klassiske julesange. Med Wanda Shepherd og alle de kendte fra Ally-serien. Til alle jer er Very Ally Christmas. Hvornår har du sidst grinet sådan? Gør det bare. Hvad skulle der kunne ske ved det? Der er absolut ingen risiko. Her er Athena Lady Ultra Mini til let inkontinens. Lige så diskret som et truseindlæg, og så føles det mere tørt end et tyndt hygiejnebind. Meget mere tørt. Hvorfor klare sig uden? Athena Lady Ultra Mini. Frihed, bevægelse, livsglæde. Hvor er de tunge? Jamen, nu er vi også snart færdige. Hvornår fanden har I tænkt jer at læse de rør af? Vi har faktisk en akkord, der skal holdes. Sløve padder.
Lige et halvt sekund, mester. Det er der rent faktisk at tale om, at de rører, de har aldrig set et indvendigt galvaniseret rumgevind, og derfor kan de ikke plyttes på en flink inden hos Toskegården. Hvad? Det har aldrig været time i de saltvandsgenererer før overhovedet. Ikke før jeg kommer med. Undskyld, hvad var det, du sagde? Hvis de skal over der og hele vejen ned ud om dem, det vil vi til fyraften. Der bliver ikke noget med nogen fyraften, før jeg har læst det der af. Har du aldrig selv følt svinesmerte igennem med bremsen før til allersidst? Nå, skal vi se at blive færdig? Ja, lillemor skal jo også have noget natmad. Kloge håndværkere kører Toyota. Toyota for bløffende gennemtænkt. Hvad med at ønske dig en nettid, som giver dig styr på dit internetforbrug? Du får et fast antal billige surftimer hver måned, og ubrugt tid bliver bare overført til næste måned. Nettid fra kun 99 kroner om måneden. Tele Danmark gaver. Dem har man glæde af hver dag. I et døgn var Andrew Johannesson en af landets rigeste mænd. Han havde røvet 42 millioner kroner. Station 2 fulgte opklaringen af Danmarks historiens største røveri på allertætteste hold. Station 2 mandag 21.10. I morgen er der erotisk thriller. I find you incredibly attractive. Excuse me? Hun møder en fremmed og forelsker sig. Men kan hun stole på en, hun slet ikke kender? You stay with a psychopath who sends you dead flowers. I do not think it's him. What is going on here? I have had threatening phone messages and my own obituary in a newspaper. It's usually someone you know. Maybe even a boyfriend. I en verden, hvor kærlighed er farlig, kan tillid være dræbende. Rebecca De Mornay og Antonio Banderas. Never Talk to Strangers. I morgen 21.30. Helt uden afbrydelser på TV2. Han er en skuespiller med umådelig livsappetit og store ambitioner. Men det går ikke altid som planlagt. Og den lille familie lever et turbulent liv imellem sandhed og hvide løgne. Svensk komediedrama, kvarter over midnat. Først et amerikansk drama fra 1997 med Glenn Close og Whoopi Goldberg, en uhelbredelig søn, der vender hjem for at få sagt det sidste farvel.